Samtidig så tænker jeg selv, hvad foregår der oven på det hoved med det hår? Og det tænker jeg, det må jeg sige, det tænker I nok også i dag, hvis der er nogen, der ser det her. Men må ikke det går. Så har jeg beskyttet lige mit øre her, fordi jeg har fået lavet sådan en ørering herinde, som skal komme til at se sådan der ud. Og den gør bare virkelig, virkelig nas. Nå, men jeg kommer til jer. Nu er det lidt siden, jeg har lavet servicemeddelelser. Så jeg tænkte, nu var det lige på sin plads i virkeligheden at få fulgt op på, hvad der foregår af farlige ting derude i verden. Jeg har nemlig en advarsel, men jeg har også et, hvad skal vi kalde det, et spørgsmål i forhold til markedsføringsverdenen. I går, der var jeg heldig at få sådan en her gratis. Og det er så godt. Men er I klar? Prøv at se den dame der. Prøv at se, hvordan jeg kommer til at springe afsted. Frisk og glad. Nærmest uden jordforbindelse. Når jeg får den her akupressure bandage på. Hvad? Er det ikke fedt? Sikke hun løber glad hende der. Jeg kan næsten blive i tvivl om. Okay, der står, at den kan bruges både på højre og venstre ben. Ja. Men jeg kan faktisk næsten blive i tvivl om billedet, det er taget, at hun ligger ned. Altså, hvordan skulle man næsten stå sådan der på sine ben? Men altså, nu har jeg taget den på, og jeg skal ikke kunne sige, eller jeg skal nok give en tilbagemelding i hvert fald, i forhold til, om jeg kommer til at gå sådan der, om det simpelthen er så magisk med den. Det vil vise sig. Men det funny det er sådan noget akupressur. Og akupunktur og akupressur, det arbejder jo i sådan nogle meridianbaner, hedder det. Dem kan man se. Ja, dem kan man se. De grønne der. Der er sådan nogle meridianbaner. Og det er mega interessant og ikke særlig komplekst. Men det er en længere historie, end vi tager lige nu. Men jeg har så sat den på det punkt her, fordi at jeg simpelthen bare i alle dage i mit liv har haft den her følelse af at sådan have en knude. Føler jeg har en knude til at sidde i mit ben på det punkt, som bare er ømt og altid skæver sig, gør opmærksom på sig selv. Og nu hvor jeg har sat den her på, jeg satte den på for 5 minutter siden, så mærker jeg, hvordan der kommer ligesom sådan, det føles som om, der går sådan en forbindelse, eller sådan, det føles som om, der giver sådan impulser ned fra det punkt der, og så ned under min fod. Mærk det sådan ned under min fod. Så der sker et eller andet godt. Og det er jo dejligt. Nå, det var egentlig ikke det, jeg skulle snakke om, men nu havde jeg lige den der kasse til at ligge. Fordi det, der er sjovt, eller advarslerne, det er den her kettlebell, som jeg trænede med en dag. Og så trænede jeg ved at holde den sådan her, og stå og lave noget med det. Og så kom jeg til at læse nedenunder. Ej, okay, der gav jeg lige mig selv mavepustet med den. Og jeg ved ikke, altså for det første, hvorfor er der lys på? Altså, hvor er det åndssvagt. Nå, for det første, så må man ikke stå helt slapt med kroppen, og så bare droppe den, sådan mic drop den ned på jorden. Det må man ikke.
Eller det ved jeg ikke, der er ikke. Jo, der er kryds over, det må man ikke. Men jeg tænker også lidt, hvorfor skulle man? Hvorfor skulle man egentlig gøre det? Ja. Så står der, og jeg ved ikke, om I kender til kettlebells. Dem, der ser det, hvis der er nogen, der ser det her. Men kettlebells, dem bruger man jo blandt andet til sådan at svinge op og ned. For eksempel stå i en squat, bred squat, og så sådan ligesom svinge den frem og tilbage. Eller i hånden svinge den frem og tilbage. Men der står her, brille. Undgå at kaste. Og det står så på, undvig. Undvig at kaste eller slinge rundt med produkten. Og jeg går ud fra, at den produkten, der henvises til, det er den her. Jeg ved ikke, om det er mere sådan generelt. Ja. Men, okay. Så er det oversat. Kast eller smid ikke med produktet. Do not throw or tow. Do not. Der er sådan ligesom noget over. Ja. Men undgå at kaste eller slænge rundt med produkten. Igen, så er de her advarsler samtidig sådan, men det er jo det, der er meningen. Agtigt. Ja. Så det er en advarsel om, at hvad der foregår på undersiden af den her kettlebell. Man skal ikke give sig selv mavepuster med den. Det kunne der stå. Det ville give mening, om der stod det. For det var da ikke særlig rart. Men i hvert fald, ja, jamen for helvede venner. Hvis vi nu forholdt os til alle de advarsler, vi havde i vores liv, sådan i vores dagligdag. Og garanteret, er der nogle advarsler på den her også? Lad os lige se. Altså det. Men den er fra en anden tid, det kan vi jo godt se, fordi den er as seen on TV. Og der var ligesom før i tiden, der var der ikke helt så mange advarsler. Der er faktisk ikke nogen advarsler på den her. Det kan være, mit ben det falder af, fordi jeg har den på for lang tid. Eller hvad så, hvis jeg flyver rundt sådan der? Jeg ved det ikke. Nej. Nå, men det var bare lige lidt her fra tirsdag morgen sofaen. Og nu skal jeg lige have sat den her tilbage, uden at slå mig selv fordærvet. Og så håber jeg, at det går godt ude i verden med jer. Ellers i øvrigt. Har jeg noget mere spændende at fortælle? Nej, det har jeg nok i virkeligheden ikke. Jo, jeg kunne da godt lige tænke mig at sige, fordi jeg har her på min notesliste, at jeg skal have lånt Glenn Bechs nye bog. Og jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den er gul, og så er der en gul banan på forsiden. Glenn Bech er jo fantastisk i min verden, og jeg har læst alle hans bøger. Og den her, den handler om, hvis man ikke kender Glenn Bech, så er han jo forfatter, og han er debattør, samfundsdebattør. Han har skrevet, jeg anerkender ikke jeres autoritet, og jeg ved ikke, om man måske kan sige, at det er ham, der har indført det her begreb, der hedder privilegieblind. Det ved jeg i virkeligheden heller ikke. Jeg tror måske, det er ham. Han kommer fra Horsens, og han kommer fra sådan lidt ressourcesvag familie,
og har fået rigtig meget succes i sit liv som forfatter, og så som debattør, og så er han psykolog. Og han er bare sådan et behageligt, velfunderet menneske. Han var årsagen til, at jeg prøvede at se det her program, der hedder... Det ved jeg simpelthen ikke, hvad det hedder. Men det her tv-program, hvor en masse kendte mennesker bliver lukket ind i et hus. Og så skal de stemme hinanden ud og ind og alt sådan noget. Og det var han med i. Meget atypisk, tænkte jeg ham. Men det var fedt, at det er noget andet end de der ekstroverte tosser. Jeg er jo selv delvis en ekstrovert tosse, så derfor kan jeg godt sige det. Men han har så skrevet den her bog, den handler vel i virkeligheden måske nok om noget med parforhold og seksualitet og sådan noget. Han er homoseksuel, og da jeg så et program, hvor han fortalte om den, der var det noget med det her med, at noget af det, han beskriver i den, det er det her med, at når man nu disclaimer, nu kommer det til at handle om sex. Ikke min sex. Men mere generelt. Ej, det var også akavet sagt. Nå. Vi ruller. Men han fortæller det her med, at når man... Han fortæller, at han har det sådan, at hvad er det, man gør, når sex og nærhed og kærlighed ikke er forbundet med... hvordan skal jeg forklare det? Det skal jeg ikke forklare. Prøv at læse om den, hvis det overhovedet interesserer jer. Fordi han har sgu noget at byde på. Mr. Glenn. Jeg tror endda, han er yngre end mig. Og det er der jo mange, der er efterhånden, når man når op i alderen, ikke? Er han fra 90 i virkeligheden? En fed person. Nå. Bla bla bla. Ha' det godt.